43,6 grader. Så varmt siger vores termometer, at det er her på terrassen i Jaffa, altså i skyggen. Og det er også næsten som om, at fliserne de brænder under fødderne på mig. Det er så varmt, fordi det er Ramazan. Ramazan er et arabisk ord, der betyder 50, og det handler om, at 50 dage om året, så kommer der altså varm ørkenvind op fra Sahara, op fra Egypten. Og ikke bare har den en masse varme med sig, men den har også en masse sand og støv med sig. Og derfor har vi lukket alt, hvad der kan lukkes af døre og vinduer her i huset, så vi ikke skal til at gøre hovedet rent, efter det er forbi. En af konsekvenserne i dag er, at den skoleklasse, som jeg skulle have mødtes med kl. 10 i kirken, de ringede og sagde, at vi kommer simpelthen ikke. Det er bare for varmt. Og det kan man måske godt forstå, hvis man skal jogge rundt i Jaffa med 30 3. klasses elever. At det er simpelthen ikke hverken sundt eller hyggeligt i 43 graders varme. Nu skal det ikke handle så meget om vejret, det her. Jeg er da ikke sikker på, at jeg måske har lyst til at høre så meget om vejret derhjemmefra i hvert fald. Men altså, det skal handle om, at vi skal have skudt gang i vores blog igen. Og planen er, at jeg stiller mig op foran det kamera der en gang imellem, og så fortæller jeg lidt om, hvad vi går og råder med hernede i Emanuelkirken. Status på familien Rasmussen er, at vi har det rigtig godt. Vi trives alle mand, ikke mindst fordi vi jo får lov at være en del af den her skønne lille menighed med al dens forskellighed. Og hvis ikke du har set præsentationsvideoen af menigheden, så skal du gå ind på vores hjemmeside, på kirkens hjemmeside, emmanuelchurch-jaffa.com, og se videoen der på forsiden. Den er simpelthen rigtig fin. Ja. Og vi har fået lov at se også, at vi er vokset en lille smule, menigheden er vokset en lille smule over det seneste års tid. På 5 uger havde vi 5 dåb her efter påske. Og det er altså, så snakker vi altså massedåb i Emanuelkirken. 5 dåb på 5 uger. Normalt så har vi bare 1 eller 2 på et semester. Så 5 dåb på 5 uger, det er voldsomt, og det er selvfølgelig voldsomt skønt. Og det er svært at få armene ned lige nu. Planen er, at jeg vil fortælle sådan lige lidt om, hvad der er foregået i ugen, der er gået forud. Og 3 små glimt fra den. Vi har 2 nye medarbejdere fra Finland, som har været her siden januar, og de er stadigvæk ved at finde ud af helt præcis, hvordan deres arbejdsuge skal se ud. De har stadigvæk nogle timer, der skal fyldes ud. De har måske fundet noget nu, som kan gå hen og blive rigtig spændende. De er begyndt at besøge butikker, små handlende her rundt omkring kirken, i området rundt omkring kirken. Og der ligger en masse små bikse, som sælger alt muligt småt og stort, nyttigt og unyttigt. Og alle de her små bikse har selvfølgelig en indehaver. Og de her indehaver, de sidder jo i deres butikker og venter på, at der kommer kunder, og det gør der altså ikke hele tiden. Så der er tid, og de har altså besøgt en hel del af de her små butikker nu, og bliver inviteret indenfor, og de snakker, og der er også kaffe på kanden nogle steder. Og har altså fået lov at snakke med nogle af de her mennesker, også om nogle af de lidt dybere ting i tilværelsen. Så det er rigtig spændende det her. Og jeg er spændt på at se, hvordan det kan spænde af, som ugerne og månederne går. Så en anden ting, en lille hyggelig ting. I onsdag så ringer en ortodox jøde, og han ringer af og til. Og han kommer også en gang imellem. Og han kommer kun en gang imellem, fordi han kommer kun, når han kan få et alibi for at komme. Han kommer kun efter mørkets frembrud, nemlig. Og det gør han, fordi han tror på Jesus, men det er der ikke nogen, der ved. Andre end os. Og det vil sige, at hans kone ved det ikke, hans børn ved det ikke, hans forældre ved det ikke, hans venner ved det ikke, ingen ved det. Og det gør de ikke, fordi at det er jo altså en temmelig kontroversiel ting at være jøde, ortodox jøde endda, og så tro på Jesus. Det vil simpelthen være, han frygter simpelthen at blive udstødt af familien og alt, hvad han er en del af, hvis han fortæller dem det. Han ringede i onsdags, han har bare lige behov for at blive mindet om, og blive fortalt igen, at Jesus elsker ham. Og hvor skønt er det ikke at kunne få lov at fortælle et menneske det, endda når det bare var det, han gerne ville høre. Så skønt lille telefonsamtale på et par minutter onsdag formiddag. Så har vi også netop i den her uge haft en af de helt store events i Tel Aviv, noget som hedder Houses from Within. Det er sådan, at hvert år arrangerer Tel Avivs byråd sådan en event, som man simpelthen kan melde sig til. Alle private og offentlige bygninger
kan melde sig til at sige, at vi vil gerne holde åben hus den dag, eller de 2 dage, der er fredag og lørdag. Og det gjorde vi så også. I Emanuelkirken, vi var en del af det officielle program, og vi havde en god del gæster hen over fredag og lørdag. Fredag havde vi 175 mellem kl. 10 og kl. 2. Folk, der kommer ind, hører lidt fløjtespil, hører lidt orgelspil, får en præsentation af kirken, får en snak, hvis de er altså klar på det. Og så har vi også en del bøger og nytelsesmænd, som vi gerne vil give det med hjem. Lørdag havde vi så 5 gudstjenester. Vi har normalt gudstjenester om lørdagen kl. 11, men i lørdags havde vi altså 5 små gudstjenester kl. 10, 11, 12, kl. 1 og kl. 2. Jeg prædikede over en af de tekster, som blev læst i synagogen i lørdags, nemlig fra Jeremias 17. Og det er så fint, at det, uanset hvad vi prædiker over, så kan vi altid fortælle om Jesus, fordi alle tekster i Bibelen i en eller anden grad handler om Jesus. Så det gjorde det også i lørdags. Og hvilket privilegium er det ikke at få lov at fortælle om Jesus til 827 mennesker, som vi havde igennem kirken i lørdags. Så vi er jo der nu, hvor vi beder Helligånden om, at han må gøre forskellen, at han må bruge det, og at han må møde mennesker med det gode budskab om Jesus. Ham, som er svaret på alle vores dybeste spørgsmål. Spørgsmålet er lidt forskellige, alt efter hvem vi er og hvad vi bokser med, men svaret er altid Jesus. Og det kan vi ikke selv komme igennem med. Det beder vi Helligånden om, han vil gøre. Det kunne I måske hjælpe os med at bede om. Alle de her, alt i alt 1002 mennesker, som vi havde igennem kirken fredag og lørdag. Ja, jeg tror, jeg holder her. Det var 3 små glimt fra ugen, der gik. Og måske forhåbentlig vender jeg tilbage næste uge. En af de ting, der er på programmet i næste uge, er, at jeg skal få besøg af min biskop, Sten Skovsgaard. Og må ikke vi lige runder ham i næste videoblog. Se med. Hej hej.